siger tak til Mads Larsens for hans indslag om haiku-digte på Læsø. Nu til noget helt andet, nemlig IT i undervisningen. Er du der, Allan? Jeg står ude foran Frederikshavns 10. klassecenter, og vi er på vej ind for at tage en snak med en af deres matematiklærer og IT-ansvarlige. Så kom med mig. Så er vi på vej ind i samtalelokalet her. Det her er åbenbart nummer 10E, hvor vi skal have en snak med Søren, som er IT-ansvarlig og matematiklærer. Vi sidder i Frederikshavn ude på 10. klassecenter, og vi skal have et interview med den IT-ansvarlige på stedet. Og jamen, kan du ikke introducere dig selv? Det kan jeg godt. Jeg hedder Søren, og er lærer her på 10. klassecenter i Frederikshavn. Har kun været det siden marts måned sidste år faktisk, så jeg er ham den nye herude. Men det er et rigtig spændende sted at arbejde, hvor vi satser højt på det der med IT. Så det er rigtig spændende sted at være. Ja. Du siger, at der er god fokus på IT på stedet her. Det er et højt fokuspunkt. Hvad har I til rådighed sådan fra skolen til eleverne, og hvad har I selv som lærer rådighed til af IT-materiale osv.? Til eleverne, der satser vi på den måde, at hver elev har sin egen computer. Enten har de selv en med, eller også så stiller vi en til rådighed fra skolens side. Ja. Og når vi stiller en til rådighed, så betyder det, at de får udleveret den, og så kan de have den med hjem, ligesom det var deres egen. Ja. De får sådan et dokument, de skriver under på, og så skal de passe på den her computer. Ja, okay. Hvis der sker et eller andet med den undervejs, så hjælper vi selvfølgelig med at få løst de her ting, og vi har også en forsikring på det. Og hvad lærerne har til rådighed, vi har alle sammen vores egen PC, vores egen personlige, så har vi en iPad også. Ja. Men det vi satser mest på, det er PC-delen. Ja. Eller så kommer udfordringen jo så, nogle elever har en Mac med, og der er samtidig nogle ting, der er lidt sjove i forhold til, når Microsoft og Mac de skal op mod hinanden. Så eleverne de har mulighed for at bruge deres IT i undervisning. Så nu nævnte du, at du skal have en klasse med, der skal arbejde med Excel og sådan noget. Er der andre former for software, som der bliver tilbudt fra skolen til eleverne til diverse fag i undervisningsfag? Ja, det er der faktisk. Vi er så heldige her i Frederikshavn Kommune, at der har man lavet en aftale med Microsoft, sådan at alle har mulighed for at downloade Office-pakken. Ja, det er sikkert. Og så findes der jo mange gratis programmer, vi bruger i mange af fagene også. Ja. GeoGebra for eksempel i matematik, og vi bruger WordMat også. Altså, det er jo sådan et add-in til, til Word, som vi også bruger. Ja. Nu når der er så meget IT-baseret læring og så videre, IT er en stor del af dagligdagen på sådan et sted her. Bruger I nogen form for LMS, og i så fald kan du forklare dem, hvordan det fungerer for os? Ja, jamen det gør vi. Vi bruger jo det skoleinteresse, som stort set alle skoler bruger. Ja. Og det er jo noget, der er kommunalt bestemt, at det er det, vi skal bruge. Fordi det er man købt ind til hele kommunen, kan man sige. Ja. De interaktive tavler, som I har på stedet, er det nogen, der bliver benyttet til andet end bare PowerPoints? Jeg bruger det i min undervisning, men mest som en almindelig tavle. Ja. Men også som, hvis de har haft en aflevering for eksempel, jamen så kan vi skyde den op, og så kan man lige understrege den, og man kan, altså det er det, der jeg synes, der er smart. Ja. Har du set i løbet af din tid som lærer en markant forandring med hensyn til, hvordan de bruger deres pauser? Jamen der er der sket noget. Det vi samtidig oplever, det er, at så sidder de nogle stykker sammen og ser en film eller noget. Jeg har set, at de har en medielinje. Kan du forklare lidt om, hvad den går ud på? Og det går ud på, at man lærer noget filmteknik, noget om lys, og hvordan laver man film, og vi har et samarbejde med EUC derovre, med deres mediefolk. Så det er sådan set dem, der kører meget af det. Ja. Jeg tror, at det var så småt det, som vi havde at spørge dig om. Mange tak for din tid, og vi sætter pris på, at vi må komme herud fra Frederikshavn 10. klassecenter. Det var en fornøjelse. Det vi... Allan Jensen fra Frederikshavn. Allan? Allan? Ja? Vi har så været i Frederikshavn ved 10. klassecenteret og fået lidt indsigt i, hvordan deres IT-undervisning fungerer osv. Og det er vi selvfølgelig glade for, at blive ufattelig meget klogere. Tilbage til studiet. Vi siger tak til Allan for det spændende indslag om IT-brug i skolen. Ikke helt på højde med haiku-digte, men tak for i dag. Det var det sidste. I må have en rigtig god weekend. Husk 1 glas om dagen, men der er ikke nogen, der har sagt noget om størrelsen. Det var noget i haiku-gruppen. Altså i den gruppe her, der sker det sjove. Jeg havde virkelig engang. Jeg havde bare fuldt på.
sætte en god balance mellem produktivitet og så bare det sjovt. Vi får Kan vi tage den om?